Hvem var det, der kaldte mig en idiot? Det var mig. Sodavand. Giv mig noget mere. Også mig. Prøv at slukke lukkerne op og se, om du kan stave dig frem til, hvad der står på skiltet. Ja, hvad er det, jeg siger? Ikke hvis det er, for du skal sætte ild til det der ildelugtende snorketræ. For fanden, når jeg nu ikke har nogen kontanter. Så må du pænt sidde og vente, til der kommer nogen, der vil betale for dig. Ja, så når jeg får en pils der, mens jeg venter. Ikke før du kan betale. Ja, det er en ond cirkel. Egon, jeg tror godt, jeg ved, hvad der er i vejen med dig. Du har storartede idéer. Storartede, det må man sige. Det, der er i vejen med dig, det er, at du aldrig har nogen plan. Det begynder så godt, og så ender det hele i skud og mudder, fordi der aldrig er nogen plan i det, du foretager dig. Der kunne du godt lære lidt af os husmøder. Hvor var vi henne, hvis ikke vi lagde en plan, og vidste nøjagtigt, hvor meget vi skulle bruge hver gang? Som nu sådan en barnedåb. Ja, hvor var vi henne uden en plan? Det ville jo gå fuldstændig i skud og mudder, ligesom det gør for dig hver gang.